Halløjsi, og velkommen til dag nummer 3. Og jeg har lige afsluttet min morgenmeditation og min morgenyoga. Og det er virkelig dejligt. Det er både noget fysisk, men også kan man sige noget spirituelt, ikke? Det her i det med at skære forbindelsen til åndedrættet, ikke? Altså åndedrættet. Så ja, det var så dejligt, og hvad der også er dejligt for mig samtidig med, og altså i det hele taget bare det her med at have en rutine. Så det hele, det er sådan lidt det med at have rutinen, og selvfølgelig også mig nu med at lave videoen og sådan nogle ting, ikke? Du ved, bare at føle, at jeg tror, det er ligegyldigt i sidste ende, hvad det er, man laver. Det vigtigste er bare, at man laver det, hvad man føler vil være det mest optimale for en at lave, og det er ikke fordi, man skal være produktiv. Beautiful reflections. Beautiful today. The water looks way warmer today, but I doubt that it's warmer. Even though I found out that the water is actually 12 degrees and not 10. So that's nice. So I went to another place today, also because there were some people where I went with yesterday and they were doing yoga, and yeah, I don't know if I didn't want to intimidate anyone with being naked, because I really want to be naked when I'm doing this. So yeah, I'm going in here, and I can't really decide if this is deep enough to jump in, apart from the jellyfish. And because I'm doubting it, or I'm not sure of it, I have to go in slowly down the ladder. I'm not really good at that. I really like to get it over with, just bam. But again, it is all about getting out of my comfort zone, so I guess it is all as it's supposed to be. Okay, here we go. Okay, how do we do this? How do we do this? There are like spider webs here. It's apparently a while since anyone has used this ladder. So, oh no, better make this quick. Oh, it's nice and cold. Hello, Mr. Spider. It is not warmer than yesterday. Relax. We're staying here until it doesn't hurt anymore. And my mind and my body doesn't really agree on when it doesn't hurt anymore. My mind is pretty sure that it doesn't hurt anymore. Let's get the fuck out of here. Ah, so nice.
careful of the spider web. My body agrees. It actually feels nice now. So why do I want to get up? Why not stay here the entire day? I could eat some seaweeds. That's pretty wild. Should I maybe break the fast? I even don't have no knowledge of seaweeds, if there are some poisonous ones. I think these ones can be eaten. Bladder seaweed, or what they're called. We'll try. In Germany they say probieren gegenüber studieren. That means as much as to try is a part of studying. Okay. Breakfast? Det er lige begyndt at føles rigtig, rigtig dejligt i kroppen nu, med at det sådan skyller ind med varme og... Ja, det var rigtig dejligt. Så som jeg har nævnt på nogle tidligere film, hvor jeg har fastet og sådan noget der, hvor jeg nogle gange tager mig selv i at sige, åh ja. Selvom jeg et eller andet sted er lidt udfordret. Jeg tror virkelig, det er fordi, det virkelig er godt for mig. Og udfordrer mig selv på et fysisk plan. Og jeg tror også det, at jeg er villig til at gå igennem de her fysiske udfordringer, det kommer også til at hjælpe mig med at gå igennem nogle følelsesmæssige ting i mit liv. Så ja. Nå. Tid til at komme hjem. Til at komme på fælden. Og flok ned. Nå. Vi er ude at plukke. Der er lidt brændeller og lidt tissel og lidt buresnær og lidt buer. Så det ryger juicen sammen med nogle diæbler, og så bliver det en fantastisk aftensmad. Nå nej, jeg så også noget peberrod, så jeg tager nogle peberrodblade i også. Så, men jeg har jo på ren solskin fortalt rigeligt om de forskellige urter, så der er nok ikke så meget grund til at uddybe så meget her om lige nu. Så jeg vil plukke og komme hjem og få en aftensmad. Nå, så det er tid til at drikke noget aftensmad. Og jeg lavede en juice her, men jeg har lige smagt på den, hvor jeg har puttet en anelse for meget peberrodblad i, og også lidt for meget buer, så den er meget mætten og meget tung, og det der peberrod er meget, meget dominerende. Så, men jeg tror, det har sin berettigelse, fordi på vej hjem, der havde jeg sådan, jeg har lyst til et eller andet stimulering, eller måske bare, ja, et eller andet for at komme lidt noget mad, eller måske til at se en film, selvom man aldrig ser film, du ved, ikke, så tænkte jeg, nu skal man se, hvad har en juice, hvis man der er et eller andet komfort i det. Og så laver jeg en juice nu, som ikke er særlig med underholdning i. Det er rent brændstof. Den kan drikkes, fordi jeg spædede op med nogle æbler og nogle pærer, efter jeg havde lavet juicen. Nu er det faktisk blevet okay. Så jeg vil drikke den lidt i fred og ro. Se senere. Nå, jeg er på vej i seng. Jeg er virkelig træt. Jeg er både meget mæt fra den juice. Der er så meget næring i, der er så meget, kan man sige, information, naturlig information, at kroppen virkelig siger, okay, jeg har virkelig fået, hvad jeg har brug for. Og jeg er så naturligt træt, både for alle de fysiske aktiviteter, jeg har lavet i dag. Jeg har også danset en del på fælden og klatret i et pæretræ, der var ret tricky, så jeg var nødt til at være meget op. Og så også bare måske være udmattet fra al den konfrontation med sig selv, ikke? Og så er jeg virkelig, virkelig naturligt træt. Det er virkelig... Jeg har det virkelig dejligt, og ja, det er bare det. Så tak for, at du så med. Vi ses i morgen.